Hej sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi møde Alexander Husum, og det foregår i det Burgerstore. Og det bliver mega fedt, fordi vi kommer til at lave en vloggen-video, hvor vi viser, hvor lang kø der er, og måske så filmer vi, når det er vores tur. Og så skal vi smage hans ting. Så nu står vi her foran, der er intet køb, fordi vi er kommet en time før. Selvfølgelig vi skal stå og vente her i en time, men vi kan se 6 minutter for den. Ja, det er lidt, overvej om en time, så om cirka en time, så står vi her. Er I klar? Skal den ikke spejle alt for mig? Jeg gemmer det. Jeg tager billeder af rode. Hvorfor er det rode, man tager billeder af? Så er det next. Kæft, der er fuld sæt der. Den er ikke ny, den der. Det kan du ikke bilde mig ind. Til jul. Den får test, det kan godt se. Skal vi tage nogle billeder, eller skal vi lade være? Skal vi lade være? Fedt. Okay. Lad os gøre det. Det er det helt fede sæt. Wow, bukser de matcher sgu også. Ej, er du okay? Ja. I har simpelthen plakaterne med. Sådan der. Har vi mødtes før? Nej, aldrig nogensinde. Har I glædet jer til i dag så? Jeg har glædet mig endnu mere. Jeg var lige kommet hjem fra Sydkorea. Ja, så jeg havde lige siddet på fly i 20 timer. Du får den her igen. Værsgo. Har I en yndlingsvideo? Ikke rigtigt, så de er sådan bare dårlige? Nej. Okay. Jeg skal skrive på den. Skal jeg også skrive på noget taske eller noget? Også der. Kom her med plakaten, Emil. Bare her. Sådan der. Og på jakken, hvorhen? Her. Sådan der. Og det er det. Har vi skrevet nok? Lad os tage nogle billeder. Var det fint sammen? Nej, I skal have et hver for sig også. Altså, nu er vi her. Jeg er klar. Okay, jeg skal smage. Nå ja, okay, nu skal vi så smage Husums milkshake. Og der er en eller anden vaffel i her. Den smager så slik. Der er sådan nogle klumper i, som er sure. Og så er en lille god milkshake. Og så smager den sådan noget. Det er ikke en min. Det er den her. Nu har vi burgeren. God røg. Man kan bare se den der chicken, den tager ordentligt formet. Vi er ikke til cheese toast. Wow. Det her er vist dig. Jeg plejer normalt ikke at kunne lide burger, men den her fucking er god, far. Jeg så en Fucking er god. bare kødnød, der ikke var What, den er god. Den er virkelig god. de her smager virkelig godt. Hvis I kommer på købmarkedet, så køb sådan en her. Smoothie fra det Burgerstore i København. Jeg ved ikke, om man kan købe det andre steder. Og så smag. Så er man nede i kælderen. Og vi kan få filmer du? Enig. Se.